Hallo så alle sammen, og velkommen til video. I dag sidder vi inde på en ny server, som hedder CrossPP. Det er en server, der er ejet af han der TigerPP, så det kan I se der. Ja, som han har betalt videoen i hvert fald. Vi kan lige prøve at skrive hans info, så kan vi lige vise server lidt frem. Der er lidt kit om info kit systemet. Hans info kit, så kan I lige prøve. Så kommer der lidt om, I lige pause, hvis I gerne vil se det. Og så kan vi info level. Der kan I også pause, hvis I vil se det. Og så er der info ET, det ved jeg faktisk ikke lige hvad. Nå, det er en chant. Og så så kan vi lige info cut. Og der kan I pause igen. Og så kan vi tage settings. Så ja, der kan I i hvert fald, hvis I pauser, så kan I lige se i hvert fald. Men det er en server, det, hvis I har set free på deres KitPP server, så kan I sådan se lidt om, altså hvad serveren sådan går ud på. Altså det er sådan lidt, at man kan opgradere sit gear. Men jeg tænker lige, jeg lige starter med at jump ned i, hvad hedder, Unchanter. Kan vi også lige vise jer smag på rum, det er faktisk meget fedt, synes jeg. Jeg har lige de effekter, de ildkugler, der er deroppe. Så ja. Så lad os se, om vi kan farme. Ej, der døde vi. Men de har simpelthen også noget slash sumo herinde. Så vi lige prøve at skrive slash sumo host. Så kan vi bare lige klikke der, der kan man klikke, og så bliver man joined her. Lige skriver vi ikke. Så ja, og vi har også fået adgang til noget kits, og så kan jeg lige se, om jeg fik et her. Fik de to sets af ham, der tager på, så har jeg noget med en EEC. Der har jeg også to sets, som jeg har fået lov til at sådan, tage min kits i hvert fald. Så det er egentlig meget fedt. Og så kan man se meget fedt ud, at man kan stå heroppe, og sådan, så kan man kigge ned, når folk er der noget. Det kunne være meget fedt, hvis vi lige kunne vinde dem egentlig, når jeg tænker over det. Okay, der var simpelthen to, der blev set på den her. Så kan I se, så skal man så kæmpes ud over der, ligesom måske hvis jeg ser min Arkane videoer. Der har jeg lavet det her i nogle af videoerne. Så ja, ja, se om vi kan vinde i hvert fald, det kunne være meget nice. Der er folk, der ser det klar. Oj, penge for andre skal være glad for det. Ham der Tasty Donut eller sådan noget, han ser meget god i hvert fald. Kom så, lad os lige se om vi også kan vinde, eller komme, få lov til at komme ned. Det er Stone Place versus Taste Donut. Men ja, vi kommer også til at vise sparket frem lidt, og så kommer der en gear raid på et Rankin, som jeg har fået lov til at lave. Hvilket er super fedt. Jeg tror det hedder Sapphire eller noget, jeg siger. Ja, det er Sapphire, det får vi lov til at lave gear raid med. Hvilket I så kan have muligheden for at sådan vinde. Okay, der kommer vi ned. Og ligge der jo lige. Der fik jeg ham lige. Skal man ej, XD. Lad os lige, undskyld hvis jeg kører med mus i hvert fald, når jeg lige. Ej, vi døde simpelthen, rip. Men jeg tænker vi lige, at vi tager et sæt gear med PV1 her. Og tager lige gaps. Lige lidt af hvert med i hvert fald. Og så kan vi tage et kit. Eller, det er sådan en slags tag kit. Så tager man deres kit, hvilket det synes jeg faktisk er meget godt lavet. Så det tænker jeg lige vi gør, og så tager vi den der vores pivot. Jeg ved ikke lige helt præcis hvad den der gør, men det kan vi jo sådan finde ud af. Og jeg kan prøve lige at kortere lige til, om jeg kan få sådan en kuffe keys. 2 sekunder. Nej, han er simpelthen ikke lige inde lige nu, det var lidt ærgerligt. Men jeg tænker bare lige, om der er en shop eller noget. Vi kan måske lige kigge lidt her. Ja, det var det vi lige har vist før. Casino. Det er så. Ej, det er sådan en. Okay. Og okay, det er en, der giver nogle gevinster, det her. Det er lidt dem, der skal sige. Jeg tror, det er casino på det her. Lad os lige prøve. Og jeg vandt 200. Okay, så den giver ikke nogen effekter. Det er måske meget fedt. Jeg tænker bare lige at pregapper. Vi kommer nok til at dø rimelig hårdt, tænker jeg. Og jeg skal lige vende mig til, at man ikke prøver at rot han. Kom så. Åh, vi dør. Nej. Kom så. Jeg er vant til at bruge min rot. Kom så. Pis. Der tog simpelthen i et gear. Det var lidt ærgerligt, men ja. Man kan ikke være heldig hele tiden i hvert fald.
Det ser ud til, at han havde noget ret godt gear, ham vi var op imod i hvert fald. Men jeg tænker da bare, lad os prøve igen. Så tager lige vores gear der. Super, så kan vi lige tage den der Marvel Potion. Eller skal vi lige... lad os lige join det der sumo. Så kan vi lige være med til en gang. Sumo, join. Nej, vi nåede simpelthen ikke. Trist. Kan vi så sumo host? Okay. Sumo host. Måske go. Nå, jeg kommer til, at jeg kan hoste det. Okay, jeg fik om, jeg spurgte lige, om jeg kunne få en cuff key, så fik jeg simpelthen lige en. Så jeg tænker lige, jeg fik et notch. Og en P4 med sådan 5 svar. Shit. Det kan vi måske lige også lige prøve at jump med her senere i ringen. Men jeg tror godt, vi kan hoste et nu i hvert fald. Så ja, jeg tænker bare lige, vi klikker der, og så skal vi se, om vi kan vinde den her gang i hvert fald. Jeg synes i hvert fald, det her det er super fedt lavet i hvert fald. Så ja, lad os lige se, om vi kan vinde i hvert fald. Sumo top, her kan du se, sumo top 5 wins. Omtages hver 5. minut. Okay, trepasser iron. Okay, det er egentlig meget nice. Men det er måske lidt ærgerligt, at NPC'erne sådan står helt stille. Det kunne man godt have lavet om på, men ellers er det meget, meget fedt i hvert fald. Jeg tænker bare, at vi kan gå herop igen. Og så... han fik ældre ham der. Kom så. Men lad os håbe, vi kan vinde en den her gang. Eller vinder det hele i hvert fald. Nej. Lad os bare lige tage det her gear på os. Og så kan vi tage kit. Men I kan i hvert fald også join den server, hvis I har lyst. Så hvis I har lyst til at join serveren, så vil I finde i hvert fald også stå nede i beskrivelsen. Lad os lige prøve at se, Marble bliver igen. Fik vi 200 igen. Nice. Og vi bliver targetet lige med det samme. Team nu. Amen. Og de får lukket gang på mig. Men de, jeg bliver bare... Jeg tror ikke engang, har vi overhovedet fået et kill endnu. Det tror jeg sgu ikke rigtigt. Kom nu, overlev. Jeg kan lige til at have den fungere på mig. Godt, vil de starte sådan her igen i hvert fald. Og så vil de jump det igen. For ja, jeg synes det er meget fedt. Også har jeg lige spørgsmål, om jeg kan få noget bedre gear. Men jeg tænker, vi laver... Jeg kan lige fortælle lidt om gear raid. For at I skal kunne vinde den gear raid, der kommer til at være på det der set, det der Sapphire rank. Skal I subscribe til min kanal, I skal like videoen, I skal skrive, jeg deltager, jeres ingenavn, og så skal I skrive done, og så skal I også joinet serveren. Nej, I skal ikke skrive done. Okay, det kommer til at stå på skærmen lige nu. Like, subscribe, skriv, jeg deltager, og så skal I selvfølgelig huske at have joinet serveren, så I kan modtage ranket. Så så vil Hunter Tiger PP sæt, give jeres ranket. Han tabte simpelthen der. Altså hvordan? Nej, okay. Jeg tænker lidt, vi lige vi tager det sæt gear der, og vi tager bare 6 gap til det. Og så lad os bare drikke begge dem her. Okay, 200 og... Men desværre ikke en... pis, rip. Tager lige sats tag kit. Det er også meget fedt, at man sådan, der er jo fuldt dia i det. Det er jo meget godt. Jeg ved ikke lige, det er nok noget bedre pp, tænker jeg sådan lidt. Men ja. Hvem er det, der target os? Ham der, han kan ikke lide os. Det kan han ikke, og det kan ham der heller ikke. Jeg tænker, vi tager en notch på dem lige om lidt. Undskyld, hvis I lige kan høre min mus i hvert fald. Ja. De kan ikke lide mig, de der to. Det er en ting, der er sikker. Nå. Okay. Tænker lidt. Vi har Charles 5 der. Vi har en boo. Vi har 10 gaps. Vi har et notch. Og vi har lidt af hvert her. Og okay, en gas er fuldstændig videre. Nice. Okay, det er meget nice. Han lige gav det. Super. Så fik vi også lige sat EV, og så nu har vi måske en lidt større chance. Skal vi spørge? Jeg spørger lige, om jeg kan få en strength. Så kan man få string?
Er der et eller andet sted shop, måske? En shop, måske? I shoppen ved Captain. Ah, der. Nice. Okay, en strength pot. Koster 200. Ui. Og vi har... Vi køber lige en strength, og vi køber en speed. Og så kan vi købe nogle flere gaps, måske? Ja, gør, sådan der gør vi. Så tænker jeg bare lige, vi potter hernede. Og så går vi på dem i hvert fald nu. Og så er vi sådan en kostsvær. Det er jo mega nice. Så bare håbe, der er nogen, der jumper. Så døde han vist lige. Bare døde man. Døde man lidt, hva'? Nå. Man får ikke deres ting, vi har for sætte ikke ud til. Undskyld, Estelle. Det kunne måske også være meget fedt, hvis man kunne få en punchbue på en eller anden måde. Men ja. De kommer i hvert fald 2-1 på os. Okay. Lad os lige se. Kan vi ikke lige nok dem begge to? Kom så. Yes. Okay. Det her gear, det holder lidt bedre end det andet. Og så har vi også lige noget bedre svar. I hvert fald ikke kørsvær. Det er mega nice. Fuldstændig lige, så har vi også et notch, hvis det skal gå galt. Hvilket det nok kommer til at gå, når vi går tør for gaps, tænker jeg. Åh, de ellers set. Men det er jo fordi, jeg er også vant til at bruge Ruddit, når jeg pp'er. Okay, vi skal ikke allerede chuck notch, synes jeg ikke. Der steg vi op i level, tror jeg. Jeg så, der kom den aldrig ud. Ja, vi fik sådan der key. Jeg vandt desværre ikke noget dengang. Jeg tænker jeg nok også, at I skal have brugt det her notchen, inden det bliver alt for sent. Kan jeg lige give op, hvis det skal være. Okay. Okay, der... Åh, de skader. Det er egentlig ret meget, når jeg tænker over det. Jeg får 7 per gang, jeg nakker en. Hvilket også er sådan... Det er jo fint nok, når man tænker på, men så skal man ikke gå rundt og samle på alt muligt. Okay. Det ser ud til, at man kan... At de har opgraderet sit gear, i hvert fald dem der, efter de hele tiden bare kan jump ned. Ham der, han er i hvert fald lidt bedre end... Ham den anden. Gabber lige en gang. Jeg tror ikke, jeg fik gabbet. Og der kommer ham der. Åh nej. Okay, der. Så kan jeg på dem. Så kan jeg på dem. Ham der. Lad os lige se, om vi... hvad speed... Der er sikkert, der gik bare speed effekt, desværre. Nå, vi fik i hvert fald chokket vores notch der. Vi fik bare ikke brugt det sådan rigtigt. Det var lidt ærgerligt. Men sådan er det jo. Tænker lige, at vi nakker ham her en gang. Eller vi prøver lige at få... når vi har 20 kills, så slutter vi videoen af. Men ja. I kan vores server IP'en til at stå nede i beskrivelsen. Og I kan se sådan lidt mappet. Det er jo meget fede effekter, der har mappet har. Okay, de fik lige en mate mere der med. Eller ja. Der. Og der er iser. Okay, der... Jeg ved ikke, om ham der hjælper os, eller hvad han gør. Det ser ikke sådan ud, lige pt. Ej, lad være på sving. Kom nu, kom her. Åh, vi fik ham der. Nice. Vi er på 18 kills. Jeg tænker bare, at jeg prøver at komme op i spawn i hvert fald. Hver gang jeg har en lang video der, men... Det håber jeg er helt fint. Og jeg ved ikke, om jeg har fået min intro, om den er kommet på. Men jeg har i hvert fald fået en til at sætte den til at lave den, så.
Jeg håber i hvert fald, den er på. Men hvis ikke, så... Så må jeg lige undskyld. Og han der fik ikke et eneste slag på os. Og kom her. Ej, så jammer ham der ned lige inden jeg skulle til at gå op. Okay, vi nåede der noget ved de 20 kills. Der fik jeg simpelthen en random kimia. Jeg modtager 10 kroner. Lad os lige check de gaps. Ah, pis. Vi døde sgu der. Men ja. Det der Cypher Rank, jeg lavede giver med. Husk godt, det der stod hos gamle før. Men ellers vil jeg sige mange gange tak for at se med den her video. Husk at smide like, subscribe til kanalen. Og så ses vi i næste video. Hej hej.